Her hos os i Farver har vi nogle meget slidte dørtrin, og dem har vi valgt at friske op ved at male dem. Til det skal vi bruge grundrens, noget sandpapir, pensel, en gang spæregrunder og så en halv blank Supreme Finish. Vi bruger Supreme Finish, fordi den har en fantastisk sammenflydning og er utrolig slidstærk. Vi starter med en grov kornstørrelse for at få den værste overflade væk. Jeg giver det en gang spæregrunder, for at vi ikke risikerer, at der kommer skjolde igennem det færdige resultat. Og det er grund af, at det er et tigtræs dørtrin, og det er meget olieindholdigt. Nu er grunderen tør, og vi skal til at male dørtrinet. Jeg har sat tape på for at få en skarp og lige kant. Efter 8 timer er vi klar til at give vores dørtrin en gang maling mere. Efter der er gået 8 timer igen, er dørtrinen klar til at blive taget i brug.